Efter de mange dage i junglen, er de efterhånden blevet drevet til vanvid, og ligner nu Beach Boys, og begynder at efterligne deres dansetrin. Og de har besluttet sig for at vise det på åben, landsdækkende tv. Nå, det vil vi gerne se. Kom så i gang. Dagens højdepunkt var, at de havde fundet tilbage til civilisationen, og nu vil de så ud og se, hvordan det går ude i resten af verden. I kan godt huske, vores jungle, den ser sådan her ud. De er lidt dumme. De kunne ikke engang gå 5 meter væk. Der er civilisation lige her. Nå. Men nu vil de så ud og se, hvordan der er sket i omverdenen på det kvarter, de har været væk. Der er også blevet opfundet noget, der hedder computeren. Men noget, der hedder RuneScape, det kom bare lige ind i mit hoved. Det lyder jo fantastisk. Men ved I hvad? Det gør du allerede, og computeren er allerede opfundet. Kan I ikke huske det? Nå ja, kan du godt det? Jeg er fuldstændig glemt. For han stiller et eller andet, der hedder PT. PT? Hvad fanden er PT? Det ved jeg fandme ikke. Lukas, kan du lige forklare os, hvad PT er? Jeg er ikke cool, der snakker. RuneScape nær. Nå, kan du så forklare de gode ting om RuneScape? Det er fedt. Kan du så forklare de gode ting om AQ? Det er det bedste. RuneScape stinker. Det helvede til. Nå. Det viste sig, at de er glade for at komme ud i omverdenen, og de vil nu finde et hjem til dem. De har allerede 2 hjem, men de har ikke husket, hvor det er. Og så vi finder et tilfældigt hjem, og det skal helst være langt væk fra junglen, så de ikke får vildt igen. Jeg vil gerne interviewe jer begge om derfor jeg interviewer dig om AQ først. Hvad er der godt ved AQ? Det er et spænderspil. Nå, kan du forklare os lidt, hvorfor det er et spænderspil? Fordi at det kun er 6 år, du spiller. Kan du forklare os? Nå. Nu vil jeg gerne interviewe dig om RuneScape. Det er verdens bedste spil! Ja, det stinker, fordi vi er som ham der. Han er nørd! Har du ikke selv spillet det, Lukas? Jo, han var i level 76, og det er rigtig meget. Men jeg stinker til det nu. Det er så kedeligt. Det er verdens dårligste spil, og han er nørd af det. Hvad har du at sige til det, Bertram? Jeg synes faktisk, at han er meget ledelig. Du er faktisk meget ledelig nu. Det er faktisk lidt sødt sagt, der. Nå, men nu er der lige krampepause, ikke også? Faktisk, nu skal vi rigtig hygge os. Jeg har sat pause. Det har jeg ikke. Nu har jeg. Og de er glade for at være tilbage i omverdenen. De er så glade, at de opfører sig som piger og laver gadehængerhop. Men man bliver nemt smittet. Det er mine ben. Man bliver meget nemt smittet af gadehængerhop. Er jeg ikke god, hva'? Er jeg ikke bare det, man kalder hot? Jeg filmer ikke det mere. De har været længe i gang, og alt det arbejde er ved at betale sig. Bertram siger noget mærkeligt om, at vi er tæt på vores mål. Jeg tror, vi er ved at være tæt på vores mål. Han er lidt handicappet, hva'? Hvad synes Lukas? Synes du, vi er tæt eller langt fra vores mål? Vi er meget tæt. Okay. Det var så. Nu var det så det. De siger, at vi er klar nu. Vi
stormer et hus. De er lidt syge i hovedet, hva'? De synes, at de er hjemme. Men jeg synes, der er lidt mørkt. Nej, det er det, man kalder en bærbar. Er det ikke også lidt en computer? Nej, det er det Jeg ikke. synes, jeg kan huske det for mig. Bertram kan godt lide at bolle med sin bærbar. Nej, jeg vil ikke både. Jeg vil spille med min computer. Nu er vi færdige. Jeg bor her i huset. Det haver ikke mig. Au. Så. Vi er så færdige Vi har for fundet vores dagen. mål. Vi har fundet vores hjem. Ja, vi har fundet vores mål. Vi Vi er har færdige fundet med vores livet. mål. Nu skal vi alle sammen dø. Wow.